Fahr. Yeah. Ich kann gar nicht sagen mehr. Wieso? Om mor, fordi at jeg kan mærke, at du går derpå. Det gør du. Det skal du, for du gider aldrig at snakke med mig om noget, og du er aldrig hjemme. Jeg siger det igen. Jeg gider ikke snakke om det. Hvad er det? Far? Ja. Yeah. Jeg kan ikke snakke med dig. Hvorfor? Om mor, fordi at jeg kan... For det første, så er det her klip mega kedeligt, fordi at vi har kun et skud, og lyden er dårlig, og lyset er ikke tænkt over. Men udover det med kameravinkel og lyden, så ja, lyset, det er bare ganske almindeligt lys, der ikke tænker over skygger, low key, high key eller noget af det. Og så det tøj, vi er på, det passer heller ikke til de karakterer, vi er. Vi sidder i alle deres tøj, og vi skal forestille at være en far og en datter. Der er ikke tænkt over farver. Der er ikke tænkt over, hvordan vi... Altså, det med lyden, hvordan Martin snakker. Martin, man kan overhovedet ikke høre, hvad Martin siger. Den der saltbøs, der står lige der. Så man skal forestille en saltbøs, som så er æske med kridt. Det ødelægger også sådan lidt troværdigheden i billedet, fordi at vi kunne lige så godt finde noget, der ligner salt, og ikke bare bruge kridt. Altså, det er sådan en dårlig rekvisit, og det giver ikke nogen sammenhæng. Du går derpå. Det skal du, for du gider aldrig at snakke med mig om noget, og du er aldrig hjemme. Jeg siger det igen. Jeg gider ikke snakke om det. Hvad er det? Ja. Her virker det dumt, at personen går ud af døren, og så ind igen lige bagefter. Okay. Og så er der noget med skuespillet på drabet, hvor hun svinger, men jeg rammer ikke ordentligt. Salt! I den her scene, der er det meget utroværdigt, fordi at offeret, hun ligger slet ikke det samme sted, som hun blev dræbt. Og belysningen der er også bare helt almindeligt. Der kunne godt have været sådan lidt mere dramatisk belysning, hvor hun er død, og hun ligger der, noget low-key, men der er overhovedet ikke tænkt over det.